din mor henne? Godt spørgsmål. Godt spørgsmål, det ved jeg faktisk ikke. Kommer jeg tilbage? Ja, mand skal jeg op det. Og du skal også med. Nej, jeg tager det med det. Jo, gud, hvor har vi det sket. Løb videre, Bo. Tag noget andet! Løb videre, Bo. Nej, jeg er bare klædt, kan du se, ikke? Ja, ja. Der er ingen grund til at lave det. Jeg tror, han er disket, der han ikke? Jo, vi skal have noget tøj. Marco! Hvor løber du? Giv den gas, Marco! Ja! Du er ikke god, du skal springe over det. Hvorfor vil han? Det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt for udføreren. Er der en læge til stede? Man skal tage det for, hvad det er, det der. Ja. Det går godt, Bo. Er der mere, du vil have, mand? Det er også op af det der. Det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke. Jeg gør det. Vi skal lige klare, hvad han kommer ud.